Nå, lad os se, hvad stankelbenene kan. Triatletbenene. Var det ikke det, vi blev enige om? Jo. David han sagde, at jeg var tynd af underernæret. Jeg er triatletisk. Den bruger han som undskyldning, bare vent. Meget mere på den her. Hurtigere, hurtigere! Sekunder. 41,9. 41. Skal jeg ringe til bedemanden? Okay. Har du spændt forhjulet? Har du husket at låse cyklen? Det er stedet helt ned. Så ikke det kan kastreret. Den var god, den var god. Den var god, den. Yes! Jeg er nu ved at falde. Er du okay? Let me see your war face! Ikke bremse! Oj, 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 au, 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 au.